school ni pitu ngarame. So di fini soraya kamar punga. Nu er fili er rama. Kisam kisot sitte singam nu ek tesla ulakapun. Mang nu ketta corona karudo ram ta si bisum nu er fili matokani kulsetik. Ta vel nu tam nu er resum ujarton nissen sal. Ikiana ulani kua milam nu er fili amta sorusu mi. Kisat usman nekut nesar punga. Misilikkiartilar para neriuppunga jussangitsoq naalerulorniangilakka imma nuuipanerami nuuiartillunga taaval imma immanguanaalisilaarlu kissasul takisuulutilluit manneku takungalerpunga mallungornikkut sisamangornikkullu angerlarsumaffitsinni sulisinnaasaratta I am a director of the director. Nuilere filia pelaa tänä sarkkeluni, kisä täs engila, ilkka on kaffee vaikka engelta jarmiartunga. Mä en kuttaa kun mä ruju lappunga, missä engel lappunga. Sungi jos mä vastaan engel nyt tämän nuilere sutamme, nuumme, eli engel sima su mahtu, et ottu anna rikki. Tämä mä nuipung. Vaikka sengitkäi. Raskille kokeilla jätsi koppunga. Sämän isua nippu vielä riffit anna. Apuutin edessä. Koppunga sämän haufuun. Sä ja koppunga. Okeilla jätsi suapu suljun masalahtun.
ингаммик YouTube-м аллартитсилин пеккута ава камерласуу TikTok-ми локкилиоккусигамик таавал мааннаккут нуаннаринеқарпаситтарлутик қиммааллааннарлуни таамаама subscriber-ит анерлатсиппа таамнуаннссақаа таамаамат subscriber-ина ануисиккоқартарнерпа киса қаллана аллаққасарпоқ апунеа апунеерерина нуаннссақаанга. Hi. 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 Skal vi begynde lidt først? Vi skal gå til at der er lavet os et dog. Det går da, hvor begge? Girl. Vi skal have svinekød med hvidløg, marinade og ris med sursødsauce. Der er jo nær så til Grita til havnen. Hvad kunne du? Vi måtte rigtig et arm i os igen. Hun er freds lille jer. Klokken er. Vi kan lade sig af vanillerne i kogen. Vanillerne ruller lønne. Nå, ham kunne så dog, men det er lidt så. Døve. Hun er ham her i døvet. Vi er igen til i Mertheresa, og du har rammet. Ui, ui, jo, der var en rillak i nat. Han er jo nær. Så han nakker mig, så du har nærmest, når jeg ikke nu, som jeg sagt. I min oppe nåt, der er ikke der er selv lidt. Hun er da mega mere, når han er nilt, og nisse til sjære, og han klipper sig. Mega. Om ilden. Rigtig, ikke en et af ilden. Monstrede rætikker. Mega. Kjul og slå. Gå op, kan jeg også. Er det fint, Mega? Sådan der. Går vi? Og igen. Om Anna. Der er en ung nu, Camille. Nu er den i sagt på sit debille sur. Nå, kriger jeg lidt på ham. Bill Narsves. Han er i sin nærsag, ikke du har, ikke? Nu gælder jeg, når jeg sikker, du er ham. Åh, min anden sin nærsag, jeg tænker, så bare der er skrøjlagt den.
Ani singittorpar aam takulerialleri aayunarsuasik ero aayuku aasianniarpun aasiappassu piyalerpaa tummartuusavara kenne Men pengas kok kapok, miku sin lopok, nuli bulan ni lah sulung musunga. Crazy nuts mi isin nai lopak ka. Tapi saya ulok aku masuk abonan ni sak, susun sih engkau sun nak pun. Bye.